Hej med dig. Hej Aksel. Hej. Synes du ikke, det er lidt creepy, at to voksne mænd tager en masse små drenge og en hytte for at lege? Okay, drenge. Velkommen til første udfordring. En rigtig mand besidder råstyrke. Kom nu, drenge! Tag det her! En rigtig mand skal have stamina. Skal du med? Hvad skal vi? Er det koldt, hva? Er det koldt? Bøsse! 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 Kom, det er sammen.